Hallo? Okay. Der er slået en herlig tone an i dag, og hvor fokus er rettet på Jesus og på Helligånden. Vi skal lige sige, at det skal oversættes til burmesisk, for ellers er der en hel del, der ikke får noget ud af det. Så derfor blev det tolket. Og det bliver også tolket videre til engelsk, men det går frit via headsettene. Hold kari man ikke lægge lige eller holde ikke lægge lige der. Kan det mere om holde ved mig på det kan det han an han er nu bedre lige. Jamale, hvis nu vi bare bliver en jamt til det du er jam, nåle vi bare med lige jamen hjælpe bare. Gudstjenesten i dag er meget anderledes. Du tror ikke tanke den du er på den gang ikke? Men det er bare herligt at være her. Sådan er det ikke gået om her nu om kau tak tak se. Fordi fokus er rettet på Jesus og på Helligånden. Undskyld, jeg skulle lige sige, at der er børnekirke. Det sagde vi også før, der ville være, når prædiken begyndte, men der er børnekirke nu. Og vi er nødt til som kirke at være omstillingsparate og opleve at tingene gøres på en anderledes måde. Krifa bujomni hin til kan krifa buja til tarte arat tika hin ready den kan om jeva hau kan rak tol han jeva hau. Lige mens jeg sad her, så mindede Herren mig om nogle ord, som Johannes siger om Jesus. Atu na ikke tut lewa kan Johan Jesus Krist Johan sin achim media makaka kan nakara. Han siger i Johannes evangeliet det første kapitel og vers 33. Johan angan pakat. Han siger det, jeg kendte ham ikke. Kapitel 33. Ja. Yeah. Chapter 1. Ja. Verse 33. Ja. Yeah. Jeg kendte ham ikke. Amma tu krak mal tiem tiem lau. Hvad hedder det nu? Johannes og Jesus er kødelig afstamning, var fætter. Atak tak den Johannes Jesus krik har tak sa se sia kan jun unawen se kamode. Men hans vidnesbyrd er, jeg kendte ham ikke. Men han, som har sendt mig for at døbe med vand, han sagde til mig, det er ham, du ser ånden dale ned over og blive over, der døber med Helligånden. Jeg har set det. Jeg har aflagt dit vidnesbyrd. Han er Guds søn. Du tager mig som simpelthen kom hun i det der kan. Amani patien for bare Amahi patien for bare så altså Johannes siger og aflægger det vidnesbyrd. Jeg kendte ham ikke. Ahi gav hende så han i at dimi så amma at gang han lov at det. Noget nyt var ved at ske i Israel. Israel er at gang mit tiltar. Gud vil gøre noget nyt i landet. Israel er meget bøjbar til kartuadu. Han havde sendt sin søn. Afa batadu mi. Og vidnesbyrdet tidligere i det samme kapitel var, at han kom til sit eget, hans egne tog ikke imod ham. Ika tiam tiam atung laya. Ami sina arra simpan sal ama ami shum shum ni an hal lawan thay. Og selv Johannes, som havde været fyldt med Helligånden fra mod, fra barnsben. Zohan tak chung anu pa chungin thrawin akhati achuak mi man ni khan. Han måtte sige, jeg kendte ham ikke. Men ham du ser, ånden kom ned over. En dag så Johannes Jesus kom gående. Og han havde fornemmelsen af, hvem han stod overfor. Jeg bør døbe sig dig, siger Johannes, og du kommer til mig. Lad det nu ske, som det bør ske, siger Jesus. Nang Jesus ni ati mizun, azai ti si po vai Bible a chimbangin a chimban tukan sa kau seti ati. Og han blev døbt, og Helligånden kom over ham. Jo te ka chun Johanni Jesus Christ ti bil in nak apan peki a chunga thiang thrau chu thrau banga bani fu. Nu har jeg set ham. Atu chu kamhu chang. I stedet i Korintherbrevet, der står der, mange mener at kende noget. Hvis nogen mener at kende noget. Hvis nogen mener, at de kender noget. Så kender de det endnu ikke, som det bør kendes.
Vi lever i en en verden i opbrud. Der er krig mange steder. Man mishandler folk som i Syrien i dag. Frygtelige ting sker. Mibi zaitlukan khan harsat. På vores breddegrader sker der ikke så meget, og vi er ligeglade med hvad der sker dernede. Asina belten tu chuna kan nun nakhe ban zamhanu khi ka zaitil achang mi kha kan zai mana poilau. Der sker lige de her år en total opløsning af moralen i Danmark. Danmark ramah hen tilung tilung he zai kan tira pakhat nak tia achia mi rama tu kan umjang. Men på mange måder ligner den tid vi lever i den tid Jesus han levede i. I karuang mang tika han Jesus kri arak choi arak unun liao chan ban tukun tu chun kan chan rong. Vi kaldes til at leve i en verden som ikke kender Jesus. Jesus kri ni arat ding mi asika na ten an hal lau mi ram mun lam ha tu chun hin nang jong kai kat. Men som vil få ham at se gennem mænd og kvinder der er helt overgivet til ham. Jesus kri chu kan mi din kan hu lau na ten afanu afa palan ha mang in boy pa Jesus kri san kan hu tar than lai. Jeg ønsker i dag at tale om identitet. Identity kan timi kan ma kan sining minung sining makakachim gedu. Dena mener jeg tilhørsforhold. Pakat la pakat kan ipetlaining. Hvem er det jeg tilhører? Kan ma hi au sin ummi da kan si. Hvem er jeg? Kan ma hi au da kan si. Som person. Kan ma kan sining au da kan si. Hvem er jeg med det nye liv som er skabt i mig ved Helligånden? Tiang tharau ni nun nak thari akasar mi nun na au da kan si. Tør jeg leve det liv, som Jesus har tilrettelagt for mig? Jesus kan ikke mig lade, at jeg bliver min nu nok han, nang lade kan ikke nogen gamle må, kan nu nok ikke kalde tak tak må. Er jeg bange for mennesker? Min nu ikke din ham må. Fordi mennesker vil mange gange have indflydelse på det, som Gud vil gøre i mit liv. Zai zai det jo min nu zan tam pin har jo Jesus kan ikke nu nok at du er mit til rin har ka, min nu kan zau det har ka, min nu long det har kan du tuan har. Kan I kan an kan kudi. Jeg snakkede lige med Sara om det inden mødet. Det der med hun sagde jeg er lidt nervøs mange gange i min tjeneste. Atu na ya kan hika han bia kan roi atan tam bia chun khri fa bua pastor pa khadir mun ka dir tika hin tan tam ti ka lung ra thai nak hi atam ti ti atu kan ka ka en følelse der meget tit kan komme over ledere. Ma hi ti nak phan nak thil lung ti mi hi shwai tu nun nak atu la tu rak chok to. Men han dyb længs left at gøre Guds vilje. Asina bel den thil lung ti lak ton ne ya pa thian du nak tu kha peng. Men har sin mening om hvad det er Gud vil. Ma chun zai ni tha boi pani zai da akatu apiak mi adu mi city jong kan thai. Man kan føle et pres fra mennesker og menneskers forventning. Minung le minung kan ni ru tuk le kan ni zau tuk si si chun kan thil long kha. Jeg tror ikke jeg har mødt en eneste åndelig leder der kan sige sig fri fra det her. Simhan sela chu tu ban tuk lung ra thai nak vial te kha chu thara long long ni aphai di kho ti amen. Når vi ser på Jesus, så hvilede han i sit tilhørsforhold. Jesus kri kan zautika i sit forhold til sin far i himlen. Jesus kri var na om mi apa he ani pet lai dan kan zautika. Han hvilede så meget i at Gud havde sendt ham til denne verden, og han havde en opgave i denne verden her. Apa ni vela ya avan kha tika atha ning ban tu kan rian tuan ding tam pi du mi tam pi sa du tha pi. Han skulle sætte en ny dagsorden og gøre tingene på en total anderledes måde end man var vant til. Ni fatim te kan nun naka kan rak tu mi bantuk se lawin thil tharin tu an hase kan hase tia kan du. Jesus kæmpede overhovedet ikke for at blive kendt. Jesus krini ka thain hase ti kha adau mi ai zom mi se law. Han reklamerede ikke for sine egne mirakler. Ama le ama kha ai chong ya law. Han helbredte mange, men han fortalte dem, lad være at fortælle det til nogen. Min nogen dem vi kan adam han zot nak simpelthen selv af man var chim halati ati na. Han søgte ikke politisk magt. Nej, jeg siger det mig en thorn nak power la lav. Hans efterfølger ville have været glad, hvis han ville have ledet en opstand mod den romerske besættelsesmagt. Han hulle, han hulzul du bol ka, makha ka lop nak hangam nak pek ha. Han havde ingen interesse i det. Mit til pakat kat te long. Ani ni chen arua mi om athai un sa mi thilom. Det jeg citerer her, det er læst fra en bog af Tunde Bolanta, som har været her ofte. Det er ham der skriver det her jeg lige har nævnt her. Atunai hi ta hi de Tunde. Tunde Bolanta. Tunde Bolanta ti mi hi kan ara sa to ni. Kan ni kum zong arak rati kha pa cha oksini kar cha ok chung garel mi se. Jeg har hele sommeren tænkt på betydningen af korset.
i Jesu liv og i mit eget liv. Makani kan Jesu kri vejlama antami ama nun kaima kanun ta chi asimi kha. Jeg indledte med det sidste søndag. Makakha kong kan kan hung zar zapani zonga tompal ka chim khamo. Og sidste tirsdag da jeg var sammen, så gav Merete mig en bog af Tunde, som hun skulle give mig, når hun var færdig med at læse den. Kan hun sådan en hinia kan Margrethe ani kan arakan pek mi tau kha makakha pe. Som handler om det samme. Ma chu chu kong bak chu thiam thiam chu se. Derfor føler jeg mig frimodig til at tale om det her i dag. Chu cha chun kha cha kong thiam thiam kha si cha kha kong he pet lain tu chun jan ni he ruati ding kai thin mi si. Videre skriver Tunde, mange Guds tjenere i dag bruger tjenesten til at promovere sig selv. Til at ikke bringe Guds navn frem, men sit eget navn frem. Minung tampini biaina thongtha thimi minung tampini khen boi palian gan sunpa nak alianga langtar ma sining kha langtar andu. Og overdrivelse hører til dagens orden. Man siger noget, der ikke passer. Man siger for eksempel, hvis der var 50 mennesker til møde, så siger der 100. Ma le ma chong ya du tuk mi pol aben na bia tu chun cha na hin ubama minung chonga ai pum mi long num sanate minung zakhat minung zani ani pum hai ti ban tukin aselong ning bia chimi bepor pol. Nogle vil endda gå så langt, siger han, at forfalske i stedet for at tro Gud. Ma khaban tuk pol kha ti Jesu Christ boi pa tu zum lawin a rok rola chimmi rok rola ma ruai tu han se. Gud gør ikke mirakler for at få os til at se pæne ud. Boi pa ni hin kan nun na ga hin thil khru har atu mi hi zau do so so long salau. Men for at stadfeste sit eget ord og møde menneskers behov. Adot nak azung zal am hun ni kha mi dang ni an thai kyo i an tin chau kho ve na kha ding cha se. Fordi han elsker dem. Zai cha ti se chen adu boi pan Jesus boi pan adu tha cha si ti amen. Jesus han ønsker at enhver som kommer til tro på ham. Jesus kreni adu mi chu akan du piak mi chu ho han he ama kha zum ha se ti kha se. Han ønsker at enhver som kommer til tro på ham kan betros hans tjeneste blandt mennesker. Ama azum mi pau pau kha azum lo min ham hai laka zum ok lak nun si tar kha du na te. Altså at fortsætte hans tjeneste blandt mennesker. Chuti chun ama a zaikan tila hoi la laka zum lo tun ha laka boi parian kha zum ok lak an tuan tar kha se. Og for at det skal blive muligt for os, så må vi kende vores identitet i Kristus. Chu chu til kan nun na ka achan kho na ha ding cha zaida kan help ti chen Jesu Kriya nun thar sining thar kha zaida kan siti kha. Vi må forstå, hvad det betyder at tro på Jesus. Jesu Kri zum ti mi kha zaida si. Vi må forstå, hvad den bekendelse at Jesus er herre, det betyder. Jesu Kri boy pa asiti mi kha beta kha kan thai hao. I 2. Korinterbrev kapitel 5 vers 17. Korin kuat ni angan panga amhel hei seria chun. 17 og 18, og så vers 20 også. Der står der, jeg læser det først, og så kan du læse det bagefter. Altså er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi. Se, noget nyt er blevet til. Men alt dette skyldes Gud, som forligte os med sig selv ved Kristus, og gav os forligelsens tjeneste. Vers 20. Så er vi altså udsendinge i Kristi sted. I det Gud så at sige formaner gennem os. Vi beder på Kristi vegne, lad jer forlige med Gud. Korin kwat hi angan panga am hel hei sri in pakul ka van rel lai mi zai man hi khri he ani pet lai tika chun mi thar ase anun ning hun kha alo chang nun nin thar kha a thok chang an he pakul chu cha khri lam kal tu ban tukin kan ni chu kan ra kan ni ni kan ni nol na i pathian ni an nol ha ban tuk ase pathian he i rem ka utia khri min in kan ni nol ha. Det er Guds, det er målet for os, og det er Guds ultimative ønske for os. Boy pani adong lo mi kan nun na ka akan du piak mi kha mi hi bible chunga kan mo. Men mange mennesker når aldrig derhen. Simhan selami nong tampi ni chun hi nun khan pha khau lo. Når et menneske kommer til tro på Jesus Kristus og hans fuldbragte værk på Golgata. Jesu kri kha an zumi kan nun Golgata anun na akan pek te ka. Så får han del i det evige liv. Kha anun na ka pek te ka khan nang lakai vya te zungzal nun na kan kan pek changa si. Guds ånd, som jeg har fået i mit indre, fortæller mig, jeg er Guds barn.
Men der er en faktor i vores liv, der stadigvæk er på spil. Kødet, mit gamle menneske, er ikke frelst og har ikke underlagt sig Jesus Kristus som Herre. Og mit sind, min tankegang er ikke fornyet. Og uden at kødet er korsfæstet, og uden at mit sind er fornyet, så kan jeg lige så godt glemme at være Jesu repræsentant her på jorden. Så bliver jeg i bedste fald et religiøst menneske, der kan tilpasse mig et religiøst system. Og vores kirke kan havne der, vores menighed kan havne der, hvor det bliver et religiøst system. En af de største trusler, vil jeg sige, mod kirken i dag i Danmark. Danmark rama atu pakhat chingchau nak ti phoni karua mi thil angan mi pakhat chu. Te humanismen son. Kan ma alai kan sekau zai pa tu khomi kan siti mi ruwa nak mo nun. Te fortella mig, jeg skal elske min næste. Kai ma on minung ruwa nak kan tilai ti kap napong kam na dot lai na in pa na dot dik lai. Jeg skal hjælpe, jeg skal tage mig af mennesker. Men hvor man helst ikke må tale for meget om Jesus. Om himmel og helvede. Men hvor tingene bliver pakket ind i religiøse vendinger. Og man vil ikke sige tingene, man vil ikke sige sandheden rent ud. Er frygt for ikke at støde mennesker fra sig. Halleluja. Jeg taler om kødet er ikke frelst, er ikke dødt. Og sindet er ikke fornyet. Kan taksa minung sinak athi lo asisia chun kan ni sumi thar kan sakhaw lo tinak se. Og derfor er jeg faktisk ikke brugbar. Derfor kan jeg ikke fortsætte Jesu tjeneste. Chu kan taksa sinak kha kham asilo se chun Jesu Kri riana mai le apezul ka kal khawlai lo. Romerbrev 12 vers 1 og 2. Så formaner jeg brødre ved Guds barmhjertighed til at bringe jeres legemer som et levende og helligt offer, der er Gud til behag. Det skal være jeres åndelige gudstjeneste. Tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved, at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje, det gode, det som behager ham, og det fuldkomne. 12:2. Jeg må altså hver dag lægge mit liv ned for Jesus. Jeg kan ikke køre på rutinen. Jeg kan ikke køre videre på det, jeg kender. Jeg må fuldstændig lægge mig på alteret, som vi siger. Jeg må lægge mig og være død. Og så sige, Helligånd, jeg har brug for dig.
Pian tharau kan her. Det var det vi hørte her i lovsangen og i bønnerne, som næsten blev råbt ud og grædt ud. Jesus, vi har brug for din hellige ånd, fordi Johannes 14:26 siger, at Helligånden skal vejlede os til hele sandheden. Du da jun hika kan an kan au bi mi kha si chu zai da ti jun thiang tharau nang ma ta kan in her thiang tharau nang ma long long kha phai lai kan kan nak lam kan mu kho na ha ding cha hong kan chim tu alam kan mu sak tua. Det er så meget, Jesus, jeg gerne vil gøre for dig. Jesus Christ nang ma ta tua kha du mi thil he tam tu. Men jeg må vide og erkende, at jeg kan ikke gøre det i mig selv. Simpan se lo kai ma ni jun zai han ka tua kha lo kai ma ten zai han ka tua kho mi lo. Jeg må opleve Helligåndens salvelse komme over mit liv. Det samme som Johannes så, den du ser Helligånden komme ned over, ham er det. Johanne, tiang tharau kha Jesus chung avani phut ka amhu ban tu khan kan phu tar ve. Sådan er det også i dag, den som stiller sig ind for Jesus og Helligånden kommer over, han får autoritet. Du ved ban tu chun nanun na ka Jesus Kristus tiang tharau kha ar ifu mi pau pau ni nol ti. Vi kan kun tjene Helligåndens kraft. Vi må blive døbt med Helligånden, vi må blive fyldt med Helligånden, og vi må blive ledt af Helligånden. Det er en forkyndelse, vi har brug for at høre i vores pinsemenighed igen. Jesus siger, skilt fra mig kan I slet intet gøre. Johannes 15. Kai ma he nani pet lai lo se chen zai man na tua khalo tia johan angan thainga achim. Men når jeg lever det korsfæstede liv og mit sind fornyes af Helligånden, så kan jeg også forvente, at Jesu tjeneste træder frem i mit liv. Og der må jeg være frimodig. Der må jeg bruge anledningen, når den byder sig. Der må jeg sige til det menneske, som fortæller mig, at for 14 dage siden havde jeg et hjerteinfarkt. Det menneske, jeg møder på gaden, som fortæller dig det. Der må jeg sige, skal jeg ikke bede for dig. Det er den måde, jeg tror, det fungerer på i praksis. En enkel måde, jeg lever det korsfæstede liv, jeg beder Helligånden om at fylde mig, og så bruger jeg den anledning, der opstår. Vi har brug for en guddommelig vækkelse. Det er ikke Tunde Bolanzas citat, det er mit citat. Vi har brug for en guddommelig vækkelse af godly revival. Revival kan her. Den kommer gennem mænd og kvinder. Der er helt overgivet til Jesus. Jesus krini bægtang mi. Og som er løst fra afhængigheden af mennesker. Kan nu nak tjawa bægtang mi. Jeg vil vende tilbage til Jesus og hans, at han hvilede i sin fars identitet. Jesus Kristus kan apa sina kafiang te en alang ter. I Johannes 7:28. Johan angan pasri amhe kuloriada. Der siger Jesus det sådan her, men han som har sendt mig er sandro. Ham kender I ikke. Jeg kender ham, for jeg kommer fra ham, og han har udsendt mig. Kaima ju nan kan hal tak tak I khoza in da karat kha nan hal tak tak simhan selo kai ju kaima nol nan arami ka selo aka tha tu amhan tak tak ti kha asimi ama ju ka nan hal lo. Jesus han var udsat for modstand hele i hele sin tjeneste. Jesus kri rian atun chunga khan dok nak long te atong. Mennesker ville ham til livs og slå ham ihjel. Apong kami nung hani tan du ron du. Sådan er det også i dag. Du ved hvad du kan du tun zong hese. Mennesker som overgiver til Gud som tjener Herren vil også opleve at mennesker vil dem til livs og slå dem ihjel eller slå tjenesten ihjel. Vi oplever ikke mor i dag korporligt, men vi oplever at mennesker vil slå tjenesten ihjel.
tu chuna nan thai kau hite pathian riana tuan min ha minung zaitlo kan thlan rem na zaitung thla tha an ton ti mi thong pang tam bi kan thai. Og der er det vigtigt, at vi har vores identitet i Jesus Kristus. Så der er en abipituk mitu, zai bantuk Jesus Kristus, zai bantuk nunda kasi, zai kaka siti mi kafian det kan det tage. Jeg ved hvem jeg tror på. Så har du kaka zoomti mi kan tage hav. Jeg ved han har kaldt mig. Amani arian tuan ding akau akau mi siti kan tage. Til den tjeneste jeg står i. At du har ikke kan dig nakke Jesus Kristus akau ruanga siti kan tage hav. Ellers var jeg aldrig begyndt. Så lad os sige, at man har ikke kan hun han kan dig nakke lav. Nu er jeg her. At du skal han kan dig. Og jeg tror på, at Gud vil, at jeg skal være her. Boy pani, zai chak zai chana tilai, zai chak du piak miti zong kai mani katai for. Derfor tjener jeg ydmygt i tro min herre mester, og jeg må nogle gange være ligeglad, hvad mennesker tænker. Du tager sådan kai mala kai maha, Jesus Kri, kan piak mi kan patien maya, toy dor nak nunin, zai da akadu piak mi asiti ka zau in, minung kapong, minung ni zai din la an karuati mi ka, zai mana. Men han, som har sendt mig af Sandro, ham kender I ikke. Jeg kender ham, for jeg kommer fra ham, og han har udsendt mig. Det er en hvilen i den opgave, Gud havde givet ham. Han vidste, at Gud havde sendt ham, Gud havde kaldt ham, og Gud havde givet ham den tjeneste, han havde. Kaima chanan kang hal tak takati simhan sel ahau ni da aka thak khai kan da karat ahau in sa khak thak rat ti mi khan na ni ni chan nan khan lo simhan sel kai ni chan aka thak tu kha kang hal ti ati I Hebræerbrevet det 10. kapitel vers 4, vers 5 der står der om Jesus. Hebru angan pra anhe panga. Derfor siger han, da han træder ind i verden, slagter og afgrøder, for vil du ikke have, men et læme har du beredt mig. Brændoffer og syndoffer ønsker du ikke. Da siger jeg, se jeg er kommet. I bogrullen er der skrevet om mig, for at gøre din vilje, Gud. Right høj nok. Ja. Right høj nok læ, bæk tæn mit tilju, når du mian se lov. Simpelthen se lov, gæm mig tæn, tak sa pum ka, nak at him bæk tæn. Bæk tæn tæn tæn, apum ning in kang mi sa ju, nalop mi an se lov. Sual tæn nak tæn, i tøj mi sa zong, nalop mi an se lov. Ju tæn a ka tog i, nol bia tæn ok tæn, a djel ben tukin. Patien, nang mani, tua se ti, når du mi, tua ok a gra. Er du udsendt af Gud? Boy bani tha mi le sima. Er du blot frelst og har en viden om at du har evigt liv? Nang ma chu kham na si chang mo, kham na si i zung zal nun na ka kar hang mi ka si zung zal nun na ka ngai tin na thai chang mo. Er kødet og din egen vilje korsfæstet, så du kan gøre Guds vilje? Na tak sa si nak le na du nak vial te ka vaila ma tha a si chang i pathian du nak kha tu a ding in. Eller er det dine egne tanker og dine egne meninger, der råder dit liv? Na nun nak, na ru nak vial te ni, na thin lung na nun nak uk mi vial te kha na kal tak. Har du lagt alt ned for Jesus? Kavial, det kan Jesus kriya na bedi chang mo. Har du stillet dit liv til rådighed for Gud, eller tjener du mennesker? Boy ba rian long khan na tuan mo asila wa tha na minung hoi rian da na tuan. Gør du tingene i kirken, fordi dine forældre gør det? Biak inahin nanul na pani antu aruanga mo rian na tuan ding na tuan. Eller har du selv mødt Jesus og hørt ham sige, jeg elsker dig? Asila wa tha nang ma pum pak rim rim min tha Jesus kri kha na ton le kan boy Jesus boy pani kan do tuk ti anti mi kha na thai na tu ada si. Ja. Halleluja. Amen. Jeg tror ikke, jeg skal sige mere. Jeg havde, ja, men så fortsætter vi en halv time mere. Det synes jeg ikke er rigtigt. Den hun har det til at runde af en bedding her, og så kom de lige og gav din bag og sang lamut det. Sådan sav sang lidt der her. Halleluja. Skal vi ikke rejse os op? Jeg tror på, at der er mennesker her i formiddag, der har brug for at give sit liv til Jesus på ny. Du tun tan a hi gar ra mi vial ten ha nan nun nak aboi pa kha atharin pek adu mi nan umti ka thai. Du ved du er frelst. Nang zu kham na si chang ti khan na thai phone. Du ved du har evigt liv. Zung zal nun nak ka ngai ti zong na thai phone. Du ved hvis du dør i dag, så går du til himlen. Du tun na thi a si si a chun van ra ma ka kai la ti zong na thai phone. Men dit liv er ikke lagt ned for Jesus. Simhan sera nanun nak ha Jesus kriya pek aslo. Dit liv kører efter din egen
mening. Nanun na ka nang maanadu nak in carnal hunter. Dine egne ønsker. Nang maanaruan nadu nak in carnal hunter. Du er en del af kirken. Bi ana nakalpeng narapeng. Og synes det er fint nok med det. Aza ha kauti anaruat ma. Jesus han ønsker et tættere forhold til dig. Jesus krini ama hen nai dau in umadu. Han har besluttet hvad han vil bruge dig til. Nang ma chuzai bantuka thakan hanlati mi kha atuak di chang. Han har investeret han vil investere himlens ressourcer i dig. Nanun nak han van til ri kho har vi te kha khum di adu. Men det kan ikke ske løsrevet fra korset. Simon selan nanun nak na taksa kha vaila ma tha silo chun chu vial te cha sikhau lai lo. Derfor sagde Jesus at vi hver dag skulle tage vores kors op og følge ham. Tu ruang chum bai Jesus khrini ati chu kai ma akha zul mi pau cha vailam ta tung kha ai puta hau ti. Det her er ikke noget der bare er let for nogen mennesker. Ni nong tam pin ha cha chum chu thil cha afhoi mi selo. Det kræver man beregner omkostningerne. Thil tam pi nun nak ma sining pek ding thil tam piu. Og virkelig dybt overveje det her det vil jeg. Ahar tuk mi thil kha du na kha kalta ka hau. Jeg vil følge dig, Jesus. Boy pa Jesu nang ma chuzul kan du. Ja. Halleluja. Amen. Så vil han fylde dig med sin ånd. Tian tharau ni kan kha tar selo. Og du vil være her på jorden i hans sted. Ama bom nak kan hi ram ama mi ma chuang nong lo. Hi vlei an ama mi ma chuang nong lo. Og hvis du er frimodig og bruger de anledninger som Gud giver dig. Nang ma nadu nak se lawin Jesu ni anpek mi a thil kha kalpin. Så vil han stadfeste sit eget ord med de medfølgende tegn. Ma kha kha pakhat nak na chia kaw si chia chun zup ok tlak asina kha na zung zal an hun. Igem dit liv. Nanun nak azung zal an zut ok tlak sila kun lai. Amen. Halleluja. Skulle vi ikke få lovsangsgruppen op og så give anledning til at vi kan indvie vores liv til Jesus på ny. Så det siger sådan, at du når jeg tager en balsan halai i, kan den nok vel det Jesus Kristus der kan åbne halai.